Hej alle sammen og velkommen tilbage til StarCraft Food War, her hvor vi er godt i gang med Protoss. Vi skal i gang med The Legacy of the Zelnaggar. Ja, og vi har lige efterladt Phoenix og Vayner på Iowa, og de har lige sprunget den eneste mulighed i luften, hvor de rent faktisk kunne stikke af. Så dem ved vi ikke rigtig, hvor de endte henne. Vi er nu nået til New Antioch, som var en stor Protoss-by før på Iowa, men det er så på Sakuras nu. I am Rashagal. Ah, Rashagal. And I welcome you and your companions to our world. Zeratul has informed me of the fall of Iron, and I am deeply grieved. I am one of the few Dark Templars old enough to remember our ancestral home with clarity. Yet no matter how tragic the circumstances, it is clear that fortune has reunited our people. We Dark Templars will never forget our banishment from Iron, nor the Conclave's sins against us. But you and your companions are no longer of the Conclave. The example set by your fallen hero, Tassadar, has shown you that when the light and dark sides of our energies are united, our power is undeniable. But Matriarch, the Zerg who have followed us here are unlike any enemy the Protoss have ever known. You speak the truth, Judicator. And yet, there lies a dormant power here that can help us to scour the Zerg from Sakuras forever. Long ago, we Dark Templar were a nomadic people. But when we found a remarkable monument upon this world, we decided to remain here to study it. We discovered that the enormous structure is actually an ancient Zelnaggar temple dedicated to the race that sired us all. The temple is situated above a nexus of powerful cosmic energies. If we were to access those energies... Then we should strike now while the Zerg still muster their forces. Alas, we cannot. In order to properly channel the energies of the temple, we will need the twin crystals, Urash and Talus, that legends say were separated many ages ago. The Urash is laced with pure Templar energies, while the Kallus is comprised of dark Templar energy. Only by using these two crystals in unison can we hope to channel the potent energies of the temple. Then it is clear that we must retrieve these crystals, wherever they may be. Agreed. But first, we must deal with the Zerg and their two Cerebrates who have already taken up station around the temple itself. To arms, my children. Scour the temple grounds of this foul infestation. Okay, så før vi gør noget som helst, skal vi lige nakke nogle Cerebrates. Selvfølgelig. Remember, young Templar. Cerebrates can be killed only by Dark Templar weapons and energies. My brethren will make short work of any Cerebrate. Very well. Okay. So be it. Har vi her noget? Remember. Ikke rigtig noget. Our sensors show that the two Cerebrates are surrounded by spore colonies. We will deploy our Corsairs to compensate for their defenses. Corsairs? Nice. Må jeg få lov til at styre dem? Det er det Corsairs kan. Corsairs er fucking imba. Nej, de kan ikke skydes. Nå, de er inde i det der. Det er rigtigt. Disruption. Det er det. 125. Oh, fuck. Så venter vi lige her lidt. Så kan vi lige opbygge basement. Og vi skal lige have en simulator. Og den der, og vi skal have nogle pylons, skal jeg se på det hele. Har vi nok energy nu? Ready for battle. Nej, ikke helt. Hvorfor bruger computeren det hele, før jeg overhovedet får lov til at gøre noget? Rimelig useriøst, dumme computer. To havde været mænd rigeligt. Really?
ready for battle. Sådan der. Disruption. Der. Sådan. Nå, alt hvad der er under det, og det kan ikke angribe eller skyde eller sådan et eller andet. Det er sådan rimelig effektivt, kan man kan se. Og Corsair skal også AOE-skade. Så de er sindssygt gode mod Mutaer for eksempel. Åh, det eneste trick er mange fint cybernetiskort godt. Min yndlingsenhed kan jeg ikke lov. Lad os lige lave. Og så vi kan upgrade også, lad os bare lave to, så vi kan upgrade lidt hurtigere. Og lad os lige lave en. Ja, det ved jeg godt. Wow. Go Dark Templars. Og hvad med jer? Hvor fanget er I heroppe? Ikke rigtigt. Kan jeg faktisk gå hele vejen ned til mig i min egen base, uden sådan en rigtig modstand? Ja, det kan jeg. Nice. Så kan jeg godt bare blive heroppe. Jeg vil lave en ekstra Nexus heroppe. Jeg måtte ikke få de der dropships. Nej, bare det ikke. Ja, vi kan også bare lave nogle flere probes, fordi det skal vi bruge til den anden base også. Start vores upgrades. Ja, okay. Sådan der. Start vores upgrades lidt hurtigere. Og vi skal også have gang i den der, når vi lige får minuels nok. Jamen. Skal vi lave et par fotocamels hernede for at holde os bare lidt sikre her? Lad os lige sætte en probe herop, så vi kan gå af med at lave Nexus sådan rimelig chips. Nå, jeg troede det var heroppe den der sædel, de der sædelbælts var. Det var det bare ikke. Det var bare sådan en basic ting. Ej, lad os lige gøre med at lave Nexus først, den tager helt vildt til at lave. Så tæt på gas og mineral som muligt. Er der noget i vejen der? Nej, det var der ikke. Så. Og så lad os lige lave pejlerne herude også. Bare fordi vi kan, sådan der. Og der er jo nogle godt gemte photon cannons her omme bagved, så der ikke er så meget overflade, de der circles, de kan slå på. Og der fik vi aldrig sat i gang, så der er dem til. Circles. Oh, a Hydras. Hold op med at nakke mine photon cannons. Så, tak for det. Prøver vi lige igen. Med at lave de der photon cannons. Så, den der. Og min Nexus, den er næsten ved at være færdig. Hvad kan vi finde? Nå ja, jeg har scouts. Nice. I don't see it your way. Ej, selvfølgelig har jeg ikke det, for jeg har en masse probes. Sådan der. Hvor skal vi... Det er lige, hvor kommer de der søgelige ting fra? Ready for battle. Vi render hernede fra et eller andet sted. Det må de næsten. Nej. Det fuck. Skal jeg virkelig have... Wow, der var noget. Let us attack. Adorn Toridas. Okay, så det er simpelthen dropship, eller hvad? Det ser næsten sådan ud, gør det ikke? Jeg kan da ikke rigtig komme derop på nogen andre måder, kan jeg? Ready for battle. Det ligner en island. Eller en ø. En ø med en helvedes masse spores.
Nå, jamen så tror jeg da, det er Dropship Dark Templars. Fordi det virker som det mest effektive, og så nogle Corsairs til at nakke det i luften med. Ah, der var noget der. Okay. Ja, og her kan jeg sætte dem så nogenlunde i land ved. Godt så! That we try then. Så kan vi godt opgradere vores ære også. Og vi skal bruge nogle dropships, det vil sige, at vi skal have en robotics thingy. Så I skal bare i gang, yes. Så vi har en rimelig god udnyttelse af vores mineraler her. Åh, I tager nok lang tid at lave i Dark Templars. Ja, de gør rigtig meget skade, jo 40. Zero-Tube gør 100, så... Wow. Her er det igen nu. Vi skal faktisk også have en Stargate, hvis nu vi bliver nødt til at lave nogle flere Corsairs. What? Hvad er det, fordi jeg lige brugte det? Godt så. Hvad med... Nå, du er først færdig nu. Godt så. Åh, jeg kan godt lige lave to af også. Sådan der. Hvad er nu angreb? Jeg kan høre noget, der smider på ting. Jeg tror, at vi har de der fire dragoons, de burde kunne klare det derop. Okay, jeg tror, der kan være fire Dark Templars i et dropship. Og sådan en hit force på 8 burde være fint. Ah, fuck. Pylon selvfølgelig. Of course. Working on it, my friend. Jeg har ikke lavet scouts, kan se os. Målet med scouts, det er jo, at de også skal skyde ned af, men jeg tror... Slice. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det ser ud. Det er lidt irriterende, når man ikke er taver, når man ikke kan scanne. Jeg vil gerne vide, hvordan ting egentlig ser ud. Ja, jeg vil gerne have haft to. Kan jeg ved nu? Ja, godt. Tak for det. Og vores anden dropship er også færdig. Nu vil jeg også lave... Man skal ikke regne med, at min Dark Templar skal klare det. Der kan være fire, jo. Jeg også prøver at sætte dem i land og se, hvad der sker. Wow, lag! Sådan der. May I be of service? Ready for battle. Adon Toridas. Really, Upgrade complete. Upgrade complete. Ah, okay. The requirement of us being gas. Why almost? The warriors have engaged the enemy. I stand ready. I thought she'd say... Hvorfor har du ikke noget energi? Nå, det er fordi du lige blev lavet. Godt så. Excellent. Lad nu være med at flytte, for fanden. Bort nej, ja, flot. Rigtig fucking flot. Rigtig flot. Åh, jeg håber, det er så dropships. Oh my god. Kom lige herud. Forhåbentlig væk fra de der fucking overlords, der kan se jer. Åbenbart ikke. Fordi jeg mistede lige alle mine dropships, så jeg kan ikke rigtig hjælpe jer lige nu.
sad med mange detection thingies, spore colonies og selvfølgelig også overlords. Men okay, hvis der ikke er mere ground i det her, nej, for tæt på, gutter. Ja, kom ud til mig. Jeg skal lige have lidt flere. Det er ikke helt nok, det der. Ja, tak. Reinforcements, pretty please. Nu har vi da lavet et brohoved her, som vi kan arbejde videre med. Nu burde vi have en god flok her. Kan vi lige lave en gruppe Corsairs her? Eller en gruppe 1, hvis nu skulle komme nogle nys her. De er rimelig hurtige til at nakke ting. Nå, der er det sådan en nakketempel. Skal jeg bare nakke den, eller skal jeg rent faktisk nakke alt andet også? Nå, jeg skal nok. Jeg tænkte, at den måske bare ville dø alt det her, når den der selv blev død, men så heldig har jeg selvfølgelig ikke lov til at være. Ja, okay, du er nok rimelig ud, tror jeg. Get stuff. Flot. More Dark Templars. Need more Dark Templars. Jeg kan høre stadig til at slice'en, det er et godt tegn. Slang, tang, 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 tang. Go Darky Templar i. We are under attack. Upgrade complete. Ja, attack! Ah, okay. Nu var de der. Kom. Mine kære små Corsairs. Meget gerne angribe. De gør nemlig ikke meget skade i Corsairs, men de gør AOE skade. Wow, hvad nu? What? Hvad sker der? Well done, ah! What the fuck? I'm glad to see that you all are as violent as ever. Kerrigan. What mockery is this? Relax, warriors. Despite what you may think, I haven't come here to fight you. This is laughable. Do you truly expect us to believe that your intentions here are honorable? That these Zerg here are not under your sway? Look, the Cerebrates you've killed were my enemies as well. If you let me explain, I'm sure you'll understand that— You are the enemy of all who live, Kerrigan. What makes you think we would have anything to do with you? Because, Zeratul, I bring news of an event that threatens us all. If you'd be so good as to escort me back to your citadel, I'll tell you everything I know. Very well, Kerrigan. We shall hear what you have to say. But be warned, we will not suffer your treachery here. Kerrigan! What the fuck? Okay. Der dukkede hun lige op, ud af ingenting. Hvordan fuck har hun fundet vej til Securus? Lad mig bare se, det finder vi nok ud af, og så må hun forklare sig i næste episode. Bye bye!